Hej, det er Benham Lirat, specialist i sportsfysioterapi. Jeg vil i denne video kort gennemgå, hvad du skal være opmærksom på, når du undersøger en sportsudøver med skulderproblemer. Når vi snakker differentialdiagnostik af skulderen, så er det enormt vigtigt at tænke på, at nakken kunne være en vigtig komponent. De anamnestiske oplysninger, du skal være opmærksom på, det er, om symptomerne er opstået efter højenergitraume. Er der symptomer, som efter et fald på den ene side, efterfølgende giver symptomer i modsatte skulder, så kunne det også være et tegn på, at nakken har fået sig et traumemekanisme. Udstrålende eller diffuse symptomer vil være karakteristisk for nakkerelaterede symptomer. Der kan være nedsat funktion i skulderen, trods normal billeddiagnostik og ingen tegn på rupturer eller anden patologi. Vedvarende symptomer og tidligere eller igangværende behandling uden den forventede effekt skal også lede dine tanker hen imod, at der kunne være en nakkerelateret komponent. Jeg håber, du fik nogle gode punkter, du kan tage med dig fra på mandag. Rigtig god fornøjelse, og tak fordi du lyttede med.